Det er jo hele Danmarks Europa League-helte med en fremragende præstation i torsdags mod Saint Etienne. Men sidst vestjyderne var ude og spille Superliga ovenpå en europæisk præstation, ja, der fik de altså en på lampen i Viborg. Så samme niveau er der ikke råd til i dag mod FC Midtjylland. Rækken suveræne førerhold, som også har haft et godt tag på Esbjerg i de seneste sæsoner. Men europæisk træthed eller ej, så er det i hvert fald de to bedst spillende hold i 2013 i Superligaen mål på resultater, der mødes her i dag. Så velkommen til en fantastisk lovende kamp på Blue Water Arena. En flot triumf i torsdags mod Saint Etienne, men hvad kan I bruge det til mod FC Midtjylland i dag? Ingenting. Vi kan bruge det til at rose os selv med et flot resultat, men det giver os ingenting til kampen i dag. Det er en helt ny kamp mod en helt ny modstander. Og vi skal gå ud og bevise, at vi også kan omstille os til Superligaen igen. Ja, for sidst I spillede i Europa, der tabte I den efterfølgende Superliga-kamp. Hvordan skal I undgå, at det også sker i dag? Jamen, det er klart, at vi skal gå ud og lære den sidste kamp, at det var en enlig svale i Viborg. Det er jeg sikker på, at vi har lært af. Vi skal ud og spille en fodboldkamp som mange andre, og jeg er sikker på, at vi sagtens kan omstille os i dag. Og hvordan skal I så slå det her ubesejrede og stærke midtjyske hold? Jamen, alle hold kan slås, og Midtjylland har fået en fantastisk start. Men som sagt, vi er gode på hjemmebane også, og vi har scoret mange mål herhjemme, så det er klart, at vi skal ud og spille vores spil og se, om vi kan gå ind på dem. Altså, vi havde jo en, der var endnu hårdere. Vi spillede 120 minutter i torsdags, og i og med, at vi har tre tvivlsomme folk i dag, hvor det kan være, der så er tre, der starter ind som at spille 120 torsdag, så tror jeg, vi står meget lige der, så det kan vi ikke bruge til en skid. Det, vi kan bruge til noget, det er de kampe, vi har spillet, og den måde, vi har spillet dem, og det skal vi tage med i dag. Og hvordan skal I så slå det her Esbjerg-hold? I har et forholdsvis godt tag på dem her på banen. Hvordan skal I slå dem? Jamen, vi skal stå godt på banen, og så skal vi hente omstillinger, fordi det er Esbjerg rigtig god til. Så skal vi være rolig med bolden, og så skal vi være utrolig aggressive, når de kommer op på vores halvdel. Ja, så er vi altså så småt klar til de første 45 minutter her på Blue Water Arena. Så vidt jeg kan se, det strider lidt mod de meldinger, vi har fået på forhånd, og derfor også imod det mandskab, der bliver stillet op her. Der er det altså Kian Hansen, der figurerer, men gik godt nok rundt med en lille forbinding om den venstre fod nede i spillertunnelen. Esbjergs vicekaptajn, så det er altså Drobo Ampem, der er blevet valgt i stedet for. Lad os bare kalde ham for Davidson for... Ja, og det er et stort tab. Det er altså deres unge anfører, Kian Hansen, der vel sagtens har været deres bedste spiller. Lad os lige få gennemgået den her opstilling, inden vi kommer i gang fra FC Midtjyllands side. Og det er altså Løssel på mål. Han var tvivlsom. Og det samme var Jek Svirchenko i det centrale forsvar, men han er altså blevet klar, ligesom keeperen, og dermed så ser det ud, som det plejer nede den bagerste firkæde. Og også på midtbanen, hvis vi lige ser bort fra Sylvester Ekbund, der altså har karantæne og aflyst af Frederik Møller ude på venstrekanten, omskolet venstrebak, og helt fremme Duncan, der også har været tvivlsom til i dag, men også er blevet meldt klar. Vi er så småt klar til kickoff, men vi skal lige høre fra de trænere, der er til stede i dag. Den ene er selvfølgelig Niels Frederiksen. Ja, Niels Frederiksen, hvad bliver nøglerne for dit mandskab i dag? Nej, men vi skal sørge for at lukke Midtjyllands dygtige offensive spillere ned. Vi skal sørge for at være kompakte i vores organisation, og så skal vi søge fremad med bolden, når vi har muligheden for det. Tak skal du have. Jeg glemte at solde ud over skift til mere regnvenligt tøj. Hvad har du så sagt til spillerne, lige inden I gik på banen? Ja, men vi skal være klar fra start. Det er klart, det er en svær udbane mod et godt hold, og to gode hold, der har haft det godt 2013. Så der er lagt op til en tæt dys, og det er små marginaler. Så hvis ikke vi er klar fra starten af, så har vi selvfølgelig ikke så gode muligheder, som hvis vi er. Og er vi det, så vinder vi også. Tak skal du have. Bob Pæk med Timmy Lyng til gengæld. En afslutning for Isuna. Jeg tror, det er godt for Christian Bakke, at man inden sæsonstart siger, at du er højre bak, og det er der, du skal spille det. Det er noget ro, jeg synes, at man udstråler langt mere ro end en længe set. Pusset faktisk, at man ikke offrer en mand på ham. Får lov at stå alene igen. Lige ved at forblande sig der i stedet for. Marco Larsen, der får afsluttet en redning på stregen fra Magnus Lekvind. Så vi muligheden igen. Det er altså en løs bold. Han er hurtig over Marco Larsen. Og som du siger, Lekvind. Ja, det... Jeg holder med de målmænd, der gerne vil have en spiller ved stolpen. Hættet i retning af en medspiller i stedet for Pione Sisto. Udmærket kombinationer der. Duncan rykker, Sisto afslutter selv i stedet for, og Frederik Grønård kan tage sig af den. En god aktion. Ja, der var faktisk ved at være aktion til mere. Rigtig fin Pione Sisto her, men prøv at lægge mærke til, hvor Duncan, hvor fri han er i hele
fasen. Og det er altså også godt her. De har vundet de seneste tre gange, de har været på besøg, og som nævnt tidligere, uden at lukke mål ind. Sidste gang blev det 1-0 på et fantastisk hug. I fuld fyrspring har Jakob Ankersen med sig, skal forsøge at finde ham, og det lykkes ikke. Martin Bergvold ud til Jakob Ankersen, og så en afslutning, der måske var lige i uge nok. Tre mand havde med sig i boksen. Flot aflevering fra Peter Ankersen, sætter byerne afsted. Og så er det som om, at det bliver lidt blind for byerne, kigger op et par gange, den der aflevering er svær. Og den der detalje er også svær. Det er den. Men man har jo set, hvordan Broman kan... Men ikke flere. Ja, godt snittet videre det der Emil Lyng til Van Buren. Van Buren til baglinjen og afslutter på den her, Mick Van Buren. Første gode Esbjerg-mulighed. Ja. Asgaard, der kørte den op, giver egentlig en svær bold til Emil Lyng. Men den der aflevering med nakken og Van Buren i fuld fart. Sunder får ikke lukket ned, men det gør Løssel til gengæld. Drejer spillet. Langt indkast fra Knudsen. De er snittet næsten i hvert fald. Så er det Jens Bertel Asgaard, og derinde ligger Djuf med bagerste. Jesper Julesgaard, tror jeg det var, der var på sin plads. Det er, har en exceptionel springkraft, Djuf. Den skulle ikke have været chippet meget højere fra Asgaard, der får den løs konturbold. Så den fint op med bagerste. Djuf når igen. Det er godt lavet af Emil Lyng. En bold, der ellers så lidt vanskelig ud, så altså Van Buren, der forsøger at lave en knaldhård tunnel på Løssel. Og her muligheden kort efter. Her kommer dødbolden. Får ikke clearet ordentligt Midtjylland i første omgang, så er det Peter Ankersen, der trykker af. Glimrende, og i anden omgang 1-0 til Esbjerg. Pop, Parta Djuf følger glimrende op. Og så får de altså for første gang efter tre nederlag uden mål på hjemmebane mod Midtjylland. Hul på byen mod gæsterne fra Herning. Ja, og en rigtig flot et af slagsen, synes jeg. Og det kommer i hvert fald ovenpå en rigtig flot spillet første halvleg af Esbjerg. Standardsituation skulle der til. Godt angreb, der fører til standardsituationen her. Og så først. Det her vokser fint ud. Her får de altså ikke flot timer af Ankersen og Papapart Djuf med en fin inderside. De har selvfølgelig bokset lige ud, hvor man ikke må, men der er altså heller ikke meget hjælp til Løssel. Han sad lige og ventede på endnu et drømmemål fra Peter Ankersen. Ja, gangsætning. Omstillingen i fuld gang for Esbjerg. Ja. Masser af folk fremme. Ja. Bergvold kalder på den derinde. Det er Djuf med endnu en returbold. Oh. Og en afslutning den her gang lige på Jonas Løssel. Ah, der kom for alvor at tanket. Fuld tank på selvtilliden. Den her gang med højrebenet, Parta Djuf. Ja, F. Midtland, de demonstrerer altså. I stedet for tror jeg, vi får en Esbjerg kontra mere. Der er i hvert fald masser af plads til Emil Lyng. Og de stormer til ind i boksen. Emil Lyng har tre mand med sig ind i feltet. Der ligger Djuf igen og kikser afslutningen den her gang. Fuldstændig frit skud ellers. Godt arbejde af Van Buren. Peter Ankersen skyder. De har blokeret derinde. Ja, de er på hælene lige nu. Midtjylland, og så fløjter han så et frispark Michael Johansen til stor utilfredshed, både for Peter Ankersen og Niels Frederiksen. Ej, det er Esbjerg med selvtid. Det er Esbjerg med pondus. Den skal da være der, den der. Ja, jeg ved ikke. Han rammer den ikke særlig godt, men han sparker den også direkte ind i Banggård. Men ellers er det ved udviklingen til lidt af skydetelt. Du fik den grad involveret i nogle farlige situationer. Første halvlejs forløb i eneste mål. Peter Ankersen 1-0 her ved pausen. Hvad synes du ellers, I har gjort rigtigt i første halvlej? Jeg synes, vi får en lidt skidt start på halvlejen, men jeg synes, vi kommer rigtig godt efter det og begynder at vende siden og kommer frem til nogle angreb og får afsluttet vores angreb. Det er vigtigt, fordi at Midtjylland er også et godt omstillingshold, så vi skal ud og trykke på, og så skal vi op og score til 2-0, og så lukker vi kampen. Der er masser af plads til at spille på, og det skal vi bare udnytte. Vi starter egentlig rigtig fint, og jeg synes, vi har bold meget, men så begynder vi at spille lange bolde unødvendigt. Vi har masser af plads, så vi skal bare ud og fortsætte og gøre det endnu bedre. Niels Frederiksen slutter første halvleg rigtig godt af. Skal I bare ud og fortsætte herinde? Ja, vi har talt om, at vi skal prøve at se, om vi kan spille en kedelig anden halvleg. Vi skal stå godt i vores organisation, og så skal vi prøve at se, om vi kan lukke kampen med et mål på en omstilling. Tak skal du have. Så hvad skal I ud og gøre for at forvente det her?
Ja, men vi skal ud og sikre os, at vi ikke får alle de her omstillinger mod os. Det var et af punkterne på gameplanen, og der må vi sige, at vi får egentlig en meget god start i første 25 minutter. Så synes jeg, at vi ikke viser nok nærvær og ikke får fundet de der anden bolde, der ligger derinde. Der er ellers mange gode muligheder, men dem skal vi jo finde her i anden halvleg. Men det kræver, at vi både individuelt og kollektivt lige skruer 15-10% op, eller det hedder vist til 15% op. Ellers så bliver det svært, men jeg synes stadigvæk, der ligger gode muligheder for os, og dem må vi jo finde nu. Held og lykke med det. Tak. Jakob Ankersen med indlægget. Skidt til gengæld. Djuf, der samler op og får afsluttet igen. Tredje returbold til ham. Og stadigvæk kun den første, han har fået udnyttet. Par til Djuf. Ja, men han får altså stillet sig rigtigt i dag i forhold til, hvor chancer der kommer. Egentlig udmærket lavet det her, synes jeg, men mangler lige at få lidt mere kontrol over afslutningen. Vi har forsvaret før af. Der er plads til Jakob Ankersen og et hovedstød, som Løssel tager sig af. Afleveringen fra Peter Ankersen, selvfølgelig fristes man til at sige. Og hold da op, var der meget plads til ham derinde. Ja, hold da op, var der mange fine løb også for boldholder. God bold der mod Duncan, alene med Frederik Rønnow. Duncan er lige ved at få listet den ind ved nærmeste stolpe. Ikke så dum en afslutning fra Morten Duncan, men mangler lige 20-30 cm til den rigtige side. Ja, der er virkelig huller i forsvaret her. Duncan må ikke svigte på den. Jeg tror, det er Marco Larsen, der sender ham afsted. Forsøger at sparke den højt i det kort hjørne. Har tiden. Jeg synes, at Rønnow kommer fint ud og venter med at gøre tingene færdige. Energi, noget energi. Der kommer Jørgens sparksbolden, så der er muligheder en afslutning. Og det skal altså også blive farlige. De har så mange store folk at skyde med. Patrick Banggaard, en af umiddelbart kan matche. Ser vi også her. Og søgte det rigtig fint, og Rønnow står, hvor han skal. Men der bliver kriget godt nu. Christensen forlænger, så sidst med en afslutning lige lapperne på Frederik Rønnow. Ja, det... Ja, løs bold, og vi ser altså FC Midtjylland vinde den første, og virkelig... Der på anden bold, den her gang i hvert fald mere luft under. Og det er inden Rønnow, der kan plukke den ned. Foran Svetjenko. Afslutning fra Marco Larsen. Jeg forstår ikke helt, at Jørgens Bakken stadigvæk går med en af skridt på forreste stolpe. Jeg har ikke spillet så god en anden her i Bjørn i sidste år. Stadigvæk Midtjylland dog. Lundsgaard. Og så skal jeg love for regn. Det kommer igen. Der kom Frank Christensen. Duncan ind i boksen. Rønnow er væk. Duncan! Overlæggeren! Sikke en kasse, det der havde været fra Morten Duncan. Jeg kan godt forstå, at han ærger sig og ryster lidt på hovedet. Fremragende aktioner fra Christensen også. Ja, og her ser vi altså de her høje indlæg, der kommer ind, og der kan fra Christensen, Duncan, de kan komme til at bruge deres styrke. Der er det flot. Frank Christensen, fin lille chip. Han ved, at de skal op i luften til Duncan. Og han så sagt så den her. Det spørger jeg engang selv, han vidste, han kunne. Ja, han har luret lidt på sin gamle holdkammerat, Mike Thulberg. Ja. Til ild i midtlandsspillerne. Marco Larsen afslutter. Rønnow skal ud til den der. Duncan kommer i vejen for ham, og så er det Frank Christensen. Og til allersidst, Frederik Rønnow. Ej, de kommer flot ind nu. Morten Duncan, det har givet noget stykke til ham. Han har Frank Christensen også. Duncan Rønnow, det er altså nogle billeds forskel. Nu kommer der mere luftskyds ind fra midtjysk side. Men imens vi ser Duncan gå op til den her, så er Paul Onuachu. Ja, så er der på vej på banen. Godt nok luft bare for nu. Altså nu er recepten i hvert fald klar. 201 cm nigerianer. Han er rimelig atypisk i forhold til de andre nigerianske spillere, de har haft tradition for. Onuachu ved bagerste. Frank Christensen og Duncan er et sted derinde. Det er simpelthen direkte mål der. Stort set
hvad de har at skyde med ind i boksen. Nu kun i Suna og Julesgaard udenfor. Hvem kommer der? Det var den nye mand, og der kommer udligningen så. Morten Duncan Rasmussen med sit 6. sæsonmål. Og ikke så meget at sige til det her, Thyssen. Det er den logiske konsekvens af de seneste 5-10 minutter. Ja, og en fin taktisk skalp for Glenn Riddersholm. Jeg synes, det tog lidt lang tid, men altså med Frank Christensen, der viser man altså signalet. Nu pumper vi bolden, nu er det rå fysik, og det er også det, de bruger her. Onoachu, der kommer op. Afslutningen for Duncan, og den får lov at passere igennem en flok spillere. Det er jo virkelig også noget af nogle store drenge, de har FC Midtjylland. Det er virkelig voldsomt. Det gør os vel ikke bedre i Superligaen på de her standardsituationer, at man har en, i det her tilfælde, Morten Duncan Rasmus, Svirchenko, Christian Bak, Ola Ytcher, og jeg har ikke engang nævnt dem alle sammen. Frank Christensen og så videre, det er voldsomt. Og det viser også, hvor stærk mentalitet der er i det her Midtjylland-mandskab, at de selvfølgelig har en masse selvtillid, en masse moral. Ja, det bliver indskiftet i den her. Julesgaard. Christensen op. Martu ligger derinde. Ja, kan næsten få afsluttet der, får ikke noget straffespark, siger Michael Johansen. Prøv at se den her. Altså, han får jo en klar berøring nede bag lægen. Jeg synes godt, der kan flotte straf på den der. Absolut. De vil så gerne have pisket tempoet op, og det lykkes altså ikke, fordi de får ikke bolde der. Se her, Glenn Riddersholm vil gå ud og sige, at... du må gerne aflevere bolden. Så til gengæld frispark og rødt kort til Isuna. Jeg så ikke, hvad den der gik ud på, Jesper Thyssen. Nej, var det en holdesituation? Det er i hvert fald torske dumt af Isuna. Jeg synes, han har været ind og bedt om et par gange tidligere. Men det er jo direkte rød, den her. Havde en advarsel i forvejen. Ja, det kunne godt være et slag, som vi ikke har set. Det er sådan en brøler, uanset hvad. Fuldstændig uden for selve spillet. Ja, han er irriteret, Isuna. Enig i kendelsen her. Lad os prøve at se duellen med den nye mand Fella. En hånd i hovedet der. Det er ikke det, den bliver fløjtet for, så puffer han videre. Ja, der bliver selvfølgelig gået godt til ham her fra to Esbjerg-spillere. Ja, der så der. Så snakker lige ud og rammer en Esbjerg-genser. Jeg tror, det var Fella, han havde budt efter. Ja, og intentionen. Og så vurderer til at vende op i den her situation. Der kan vi se den lidt bagvold, han får ramt på. Og så får han det egentlig fælder, jeg tror, han går efter. Det er der ikke så meget at sige til, forløber sig i Suna. Ja, Morten Duncan Rasmussen, I får 1-1 her. Er du lettet, eller er du skuffet over resultatet? Det er vel okay fortjent. Esbjerg foran, og vi scorer først i slutningen af kampen, men på den anden side, så har vi også en del chancer, så det er vel fortjent nok. Begge hold kunne have vundet, men så er udgjort nok fint nok. Hvorfor er der så stor forskel på jeres første og anden halvleg? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi starter okay det første kvarter 20 minutter, der har vi okay styr på det, men så der giver vi Esbjerg fuldstændig overtaget, men så viser vi klasse og spiller bedre i anden halvleg. Og så kan jeg se, at du har ispose på din højre fod. Hvad er der galt med det? Ah, det er helt skidt. Den er færdig. Jeg har ikke kunnet træne de sidste par uger. Jeg har kun kunnet spille kampen, så den er glad for, at der kommer 2 ugers pause nu. Men pause, kan du spille landsholdsfodbold måske? Det ved jeg ikke. Det må tiden vise. Tak skal du have. Hvorfor kan I ikke holde det her 1-0, den her 1-0-føring, I foran med? Jamen, vi begynder at give alt for mange frispark og hjørnespark, og begynder at grave os ned og forsvare føringen. Og det går bare ikke mod et hold, der er så stærke på dødbold og standardsituationer, som Midtjylland er. I slutter første halvleg rigtig godt af, men følger så ikke rigtig op på det andet halvleg. Hvad sker der der? Jamen, det ved jeg ikke. Vi får bare ikke løbet omstillingerne. Midtjylland bliver mere aggressiv, og som sagt, så laver vi mange frispark og dumme standardsituationer til Midtjylland. Du fik så et super resultat i torsdags mod Saint Etienne, men med den her kamp i mente, hvad er det så for en fornemmelse, I går på den her landskampspause med? Nå, vi ligger stadig godt til. Vi har fået en fin start. Det kunne godt have været bedre. Vi vil gerne have flere point, men som udgangspunkt, så synes jeg, vi har en god fornemmelse. Vi ligger stadigvæk med der, hvor vi gerne vil, så der er ingen grund til panik ved os. Tak skal du have. Jeg glæder mig selv med. Duncan går ind og laver endnu et mål i dag. Du kan kun være tilfreds med ham lige for tiden, kan du ikke? Jo, det er meget godt, når man tænker på, at han ikke har trænet i 3 uger, så er det pænt at score et mål igen i dag. Og han havde endda også en chance til at score en enkelt mere.
Og så var du stærkt opredet, da du kom herover til mig for lidt siden over et par situationer. Prøv lige at fortælle, hvad det er. Først og fremmest så er jeg rigtig glad for et point. Vi viser igen stor moral og kommer bagud fra 0-1, som vi også går i mandags. Så det er vidner om styrke. Så er jeg lidt ærgerlig, uden det skal lyde sådan lidt trudbringsagtigt, at vi nu i to kampe har haft dommer, som egentlig har dømt en fremragende linje i kampen, men hvor det ender ud med, at det er altid os, der får fire gule kort og rødt kort og alt muligt i en fair spillet kamp, hvor jeg synes ikke, tingene bliver lige fordelt. Og det ærger mig rigtig meget, at den linje, som der egentlig bliver lagt, som jeg synes er rigtig god, at den ikke bliver fyldt op begge veje. Og det er jo ikke så meget, det ærger mig bare, fordi det irriterer mig selvfølgelig, og så synes jeg også i dag, retvis, det er jo sjældent, vi får lov til at stå klynk her for live fjernsyn, at vi bliver snydt for et kæmpe strafspark igen i dag, og det er irriterer os. Så du mener direkte, at det koster jer point i dag måske? Nej, det mener jeg ikke. Jeg mener bare, det er ærgerligt, at der er en tendens til, at de gule kort, de går lidt for meget vores vej i forhold til en objektiv vurdering af det. Og det er jo svært, når jeg står her subjektiv. Men det er det, vi kigger også, når vi kommer hjem og får pulsen lidt ned. Men linjen er god, og den accepterer vi. Jeg synes bare ikke, fordelingen er ret god, og det var den heller ikke i mandags, da vi spillede i Aalborg. Tak skal du have igen. Ja, Niels Frederiksen, en kedelig anden halvleg gik du og proklamerede lige før de sidste 45 minutter. Men hvordan synes du, det lykkes for jer? Det er rigtig fint, indtil der mangler 10 minutter. Jeg synes egentlig, vi har fin kontrol på det. Det er klart, at Midtjylland ligger et tryk på os, måske de sidste kvarter, de sidste 20 minutter. De bringer en masse høje folk ind, og det er klart, det sætter os en lille smule under tryk. Jeg synes egentlig ellers indtil da, at vi har okay styr på det. Det er klart, at spillerne er lidt mærket efter relativt mange kampe på kort tid. Og derfor havde vi ikke nogen interesse i, at der skulle blive for meget gang ind. Jamen er det også det, der ligesom gør, at der er så stor forskel på jeres første og jeres anden? Eller er det dine dissinger, eller er det træthedstegn hos dit hold? Nej, jeg tror i virkeligheden, at det er træthedstegn. Altså det var ikke, fordi vi ikke skulle gå ud og køre vores omstilling, det skulle vi stadigvæk, men vi skulle sikre os, at det ikke var blevet en indianerkamp, og det skulle vi også i første halvleg. Så jeg tror ikke, vi ændrer noget taktisk i den forstand. Men det er klart, at vi har jo ikke kræfterne til sidst til at blive ved med at løbe de omstillinger. Det tror jeg er tydeligt for enhver. Og et muligt forstærkning til dit mandskab kunne der jo komme i form af et par spillere, der tidligere har nævnt lidt omkring. Hvilke typer er det, du leder efter, eller hvilke spillere er det, du leder efter? Nej, men det er klart, vi har ikke mange forsvarsspillere i vores trup, altså i forhold til alle de kampe, vi skal spille, så det kunne godt være noget defensivt, men det kunne også stadigvæk godt være noget offensivt. Altså, så mange angriber har vi jo heller ikke i truppen, så generelt har vi jo ikke en specielt bred trup til alle de kampe, vi skal ud og spille, så det kunne godt være lidt over det hele. Så hører der sige, at der kommer nye folk, inden vinduet det klapper i her i morgen aften? Ja, det har jeg en stærk forventning om, at der gør. Tak skal du have.